Silje igen. Ja. Silje og Isa. Min verden, den er i sort-hvid lige nu. Jeg føler mig lidt som sådan en Tintin, der bare render rundt i en urskov og leger Tarzan. Giv den gas. Og jeg siger lige, det er ikke noget, man kan vinde en Oscar på. Så det er bare... Hvad for en Oscar? Din eks-Oscar? Hallo, min Oscar. Eks-Oscar, nej, en tæller ikke. Undskyld mig, din under. Min halster er godt stykke. Min telefon. Ej, hallo, jeg mener seriøst, min halster er godt stykke. Isa med sæt. Isa. Igen? Isa med Ej, Josefine, det er en fed øjeblik, mit ansigt. Men det går min halster er godt stykker igen. Hvad skal jeg lave? Den har gjort det før. Okay, så spiller vi det. Alt er faldet af.